is temporary. Loyalty is forever. Now Ole Tobiasen. Og der er der mulighed for straffespark, og det er der dømt allerede her efter 1 minut og 24 sekunder laver Fernando da Velde straffespark mod Ole Tobiasen. Det blev en sand chokstart for FCK'erne. Álvaro Santos står klar og inde på stregen. Arek Onyesko. Kim Milton var ikke i tvivl om det straffespark. Álvaro til bolden og scorer usvigelig sikkert. Det er en kanonstart for FCK på denne pokalsemifinale. Foran 1-0 efter 2 minutter. UB har smidt Michael Hemmingsen med frem til at true luftrummet væk af Kildstedt. Den højre får ikke kontakt. Andrew Tempo højre der så anden gang måske. Ind mod Miti, der står hvor han skal. Og en kanonredning af Magnus Kildstedt. UB'erne appellerer for mål. Og det er også vinket af linjevogter Jens Larsen. Der er bold over stregen, og UB har udlignet. Ja, så Silberbauer sætter et ryg. Finder glimrende Jesper Bæk, så kan Jesper Bæk gøre det til 2-1, men han venter for længe, Jesper Bæk. Han skulle afslutte med det samme, han burde have skudt med det samme, unge Jesper Bæk. Og fornuftigt at skifte over der på Svensson til Peter Christiansen, der hvor rum og plads derovre. Peter Christiansen. Jesper Bæk. Glimrende til Morten Bisgaard. Bisgaard ind der, så Peter Christiansen, og så står det 2-1. Det er glimrende at lave FCK det der, og det er fuldt fortjent, at de kommer på 2-1. Peter Christiansen bare været på banen her i 9,5 minut, da han bringer FCK på 2-1. Peter Christiansen. Lars Jakobsen. Og sender den i nettet. Det er fremragende scoret. Det er Lars Jakobsen. Jeg skulle lige til at sige, at han gerne vil have bolden over til sit højre ben. Jeg ventede et indlæg. Men mod sanden, om han ikke sender den over Arek Onyesko i nettet. Til et fremragende mål af Lars Jakobsen. Hans første i FCK-trøjen. Jo, altså det er klart, når man kommer over på venstre side, så ligger den jo godt til højre benet, når man trækker ind i banen. Og jeg ramte den okay, og den gled ind i hjørnet, ikke? Så det var fantastisk. Hvordan var du tilfreds med dine spillers reaktion på dine udmeldinger efter AB-kampen i søndags? Ja, det kan inte vara bättre. Det är en topprestation, och det är inte 45 minuter utan det är halv 5 minuter. Maja engagerad för. Ja, Janne sparkar, det går gott och Jakobsen. Ja, men i vejen nede ved stolpen, ved roden af stolpen, nemlig Lars Jakobsen. En giftig hjørnespark i første omgang fra Ånskjold. Skal vi se, om der kommer et mere slags. Forsøger at lægge den samme sted, og det er Mellet! Det er Jakobsen, der lige hætter nedad. Og en drømmestart for Jakobsen. Godt taget med der, Jesper Bæk lige så godt spredt ud til Silberbauer. Ind og drible venstre om, og det er Tony Jonsson, der nyder godt af det. Det bliver det kompakt, for kompakt måske. Ja, det er for Bisgaard, der sniger den ind ved fjernelsen stolpe. Et rigtig listigt skud, og en god afslutning, og 1-1 bringer jubel i parken. Og Bisgaard med hjørnspark. Traoré. Og lægger den bedre, og gør det også! Et kongemål her af Traoré. Desværre. Jeg troede, den var inde, Per. Desværre for FCK, Carsten, det var det. Så vil jeg sige den. Ja, der er træk, han laver det her. Det er fremragende træk. Og der er mål. Nej. Det er super godt af Mads Vest, det der. Vi producerer ikke nok chancer, og vi lader dem have alt for mange chancer. De scorer på et dumt hjørnespark, altså banens mindste mand får lov til at score, det er utilgiveligt. Der var ingen røde faner med den københavnske bus til Odense. Men det var kampdag i mere end én forstand, og viljen til forandring og overvindelse af de pointstærkes dominans var i øjenfaldende. Træner Bakke satsede nu på Christian Traoré og Hjalte Nørgaard på den centrale midtbane, og på denne 1. maj viste de, at den idé slet ikke var utopisk. Ja. Og så er det i hvert fald en kæmpe mulighed, den er der. Hjalte Nørgaard kommer fri ind på midten, takket være Álvaro Santos store forarbejde og holder
bolden godt ned ude ved stolpen. Lundesko går ikke noget ned, og FCK foran her efter 28 minutter spil. Jesper Bæk. Jesper Bæk er hurtig. Hvordan Michael Larsen trækker sig godt ind i banen der. Får den videre til en helt fri Hjalte Nørgaard. Kan score sit andet mål. Hjalte Nørgaard hamrer den ind. 2-0 til FCK. To mål af Hjalte Nørgaard. Han har altså ikke scoret i hele sæsonen, Hjalte Nørgaard her. Men jeg skal nogle gange erindre om, hvor en vigtig rolle han havde i slutningen af sidste sæson med sit mål mod Brøndby i afslutningsfasen, var med til i den grad at skaffe guldet hjem til FCK. Christian Traoré, Silberbauer, kommer ind i banen nu her i anden halvleg. Silberbauer, godt ryk. Og der er Jesper Bæk, ikke offside. Jesper Bæk så helt alene. Skal det være 3-0 til FCK? Jesper Bæk, og det skal det. Sten sikkert, han er helt cool, unge Jesper Bæk, og udplacerer Arik Onysko. Flot, flot, men igen, de kommer lidt let til det. Jesper Bæks fjerde SAS-liga-kamp. Jesper Bæk, absolut en af profilerne. Jesper Bæk kan nå mål der, Jesper Bæk. Hvor er det flot sparket ind. Nej, nej, nej. Han er altså et virkelig, virkelig supertalent, Jesper Bæk. Op i krydset. Flotter kan det simpelthen ikke gøres. Fire kampe, fire mål. Så det er vigtigt for holdet at vinde herovre. En god udbandsejr igen, så hele holdet spiller en god kamp. Og det var dejligt også endelig at score et mål. OB, de står også rimelig højt på banen. Og det har vi det bedste med at spille mod de hold, der også gerne vil spille rigtigt. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.